Hej Patrick, hvad så? Ja, hvad så? Hvad sker der? Jamen, er du klar, eller hvad? Om jeg er klar til hvad? Ja. Det der med fjeldrand, du har snakket om nu. Fjeldrand, det er først i morgen, den 14. Så no stress. Det er ikke den 14. Men det er jo i dag. Nå, ja. Jamen, stol blot på mig, du. Det, jamen, det kører jeg bare. Jeg er der lige om lidt. Men jeg ringer lige, når jeg er færdig, så. Okay. Hej. Okay. Samtale hos Fjeldrand. Okay, mega sent på den. Hvad skal jeg sige? Okay, først. Jeg er rigtig god til dyr. Jeg har en hund, Bastian, som jeg går tur og træner med flere gange dagen. Ej, det er for kedeligt. Næste. Jeg har 1000 hunde. 1001 dalmatiner. Okay, den hopper jeg nok ikke på. Min ven Patrick har en hund. Men den holder også meget af. Okay, næste ting. Hvad vil jeg ellers gerne have? Okay, Norge. Kulde. Okay, jeg er mega sej til kulde og kolde ting og sådan noget med is. Ja, altså, is det praller jo nærmest af som vand på en gås på mig. Jeg kan jo ikke mærke det. Altså, nogle gange så lægger jeg mig bare ned i fryseren, bare for at ligge og sove. Nogle gange så løber jeg også. Der var også dengang, hvor jeg løb over indlandsisen. Ja, 3 gange et maraton. Okay. Det var måske lige at gå. Men altså, med en hue og et par vandter, så går det nok også. Okay, det var 2 ting. 3 ting. Noget med mennesker. Jeg elsker mennesker. Jeg elsker at bruge tid sammen med mennesker og være sammen med mine venner og sådan noget. Og til fodbold. Med de piger, jeg har, så er jeg jo mega god til at bakke dem op. Forsvar, kom med op, for f***! I skal hele vejen med op! Det er nu, I sker! Løb nu til piger! Ikke til Mila! Frem! Det er ikke os, mand! Den måske også... Ja, lige den der. Den måske også lige... Okay, ja, mega fedt. Longboard. Ja, kør. Vi skater. Cool nok. Nå, næste ting. Jeg er en fighter. Ja, en overlever. Ja, det var jeg. Ja, jeg har faktisk engang overlevet en hel uge uden mad. Spiser slet ikke noget. Kun fordi jeg kan. Så har jeg... Ja, faktisk, så er jeg jo sejr. Jeg har jo faktisk overlevet Titanic. Svømmede hjem uden arm og ben. 2 gange. Okay. Titanic var kun 1 gang. Nå. Okay. Nu er det nu sagt. Nu skal den have hele armen. Helt til Fjeldrand. Nu er det nu. De får også lige den her. Jeg elsker at rejse. Og at rejse rigtig, rigtig meget. Og når jeg bliver student til sommer, så skal jeg ud og besøge hele verden. Men jeg har jo allerede oplevet en del egentlig. Ja, der var jo den der, hvor jeg tumlede fra Møldrup til Himalaya. Det var fedt. Det var mega fedt. Hele vejen. Tumlede hele vejen. Eller endnu bedre. Dengang, hvor jeg besøgte Mars med rumskib. Der har været et eneste menneske, der har besøgt Mars på rumskib. Det må da give noget. Ja, 2 gange. Nej, ikke 2 gange. Nej. Det er åndssvagt. Måske skulle jeg bare være ærlig. Ja, måske skulle jeg bare være mig.